Halløjsa folkens, og velkommen til en unboxing video af den her dejlige computer. Undskyld hvis I på nogle tidspunkter ikke kan se så meget, men det er simpelthen fordi at mit kamera det står rimelig langt væk. Det står sådan helt heroppe. Tjekker lige overhovedet kan se noget. Boing, sådan der. Men der følger ting med. Jeg ved ikke, kan I se noget? Det kan I godt se sådan her, hvis jeg gør sådan her. Der følger det her Corsair Devastator tastatur med. Hvis du selv vælger, du kan også vælge den her mus her, Corsair Devastator musen, eller Corsair Devastator tastaturet. Jeg har valgt tastaturet. Jeg tror ikke, jeg laver en unboxing video af det, fordi det kommer nok ikke til at bruge det. Det kommer nok ikke til at være i min gaming setup. Så fulgte den her accessory box med. Så hvis vi nu lige gør sådan her, så I kan se noget. Og så ned med dig, sådan her. Perfekt. Og så lidt fokus. Sådan der. Så hvis vi åbner den her accessory motherboard box, der følger med. Jeg skal huske at tjekke, at I altid kan se noget. Hvis vi åbner den. Hvis vi kan. Kom så, sådan der. Kan I stadig se noget? Ja. Det er meget vigtigt, at I kan se noget. Ja, det er bare sådan noget. Hvis vi åbner den her, så har vi en MSI Gaming MSI Z97 Gaming 7 motherboard manual. Vi har en MSI Software and Application User Guide. Kan I se? Kan I overhovedet se? Ja, det kan jeg sagtens. Jeg ved, at man skal op til mit kamerastativ, det må I meget undskylde. Så har vi en jeg ved ikke engang, hvad det her. Hvad fanden er det her? Det er en mus fra SteelSeries, som er fulgt med. Fedt nok. Skal vi pakke den ud? Ja, det kan vi lige så godt. Selvom jeg nok ikke vil pakke det der tastatur ud, fordi ja, det ved jeg ikke. Det gider jeg bare ikke. Så er lige den her ud. Der kommer en manual. How to use the mouse. How fucking hard can it be? Okay, det her det er virkelig hvad kalder man det? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Uden boks eller alt det der. Hvad fanden? Så fast herinde. Kom så. Sådan der. Kan vi fokus? Den er rimelig nice. Jeg kan ikke lide, den har sådan fokus for helvede. Jeg kan ikke lide, den har sådan skinnende design. Det kan jeg ikke så godt lide. Jeg ved ikke engang, hvor meget I kan se. Så nu vil jeg gøre sådan her. Så kan jeg se, om I kan se. Sådan. Hvor jeg hader det her lige nu. Fokus. Tak. Men den ser rimelig nice ud. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige om den. Den ligger vi også over. Jeg har lidt bobbelplastik, og også lidt over til her med det andet skrald. I kan se nu. Sådan der. Kasse. Så har vi en VGA til DVI adapter. Lad være med at bruge den. Det er fucking VGA, det er lort. Strømkabel, tror jeg nok. Jeg tror nok, det er det strømkabel. Puh. Ja. Vi kan fokusere. Det er strømkabel. Mere skrald. Så har vi et Shark Gaming klistermærke. Det skal jeg sætte midt på en af mine skærme. Jeg har også købt 2 skærme, der skal jeg sætte det midt på. Så har vi antennerne til det trådløse internetkort, jeg har bestilt ind i computeren. Også herovre. Så har vi det her. Så har vi mit
Hvad er det her? Det er Windows, det her. Selvom det allerede burde være installeret, det sagde han i hvert fald, det var. Vi har lige været oppe og hente den, hen i Herlev. Det er oppe. Så har vi... vigtigt. Den læser jeg senere, det gider jeg ikke til at gøre lige nu. Vi har lige været oppe og hente den ind i Shark Gamings hovedkvarter. Deres hovedkvarter. Og det sagde han, det der vigtigt noget. Det var noget, man skulle læse. Så. Men her har vi Watch Dogs. Koden står også inde bag den her. Jeg vil ikke skrabe den endnu. Den der. Og vi har 2 drivers. Og vi har mit antivirus. Og vi har et MSI klistermærke. Det er sådan et dejligt tykt, godt kvalitets MSI klistermærke. Det kan jeg rigtig godt lide. Vi har nogle forskellige labels, du kan sætte på dine kabler. Så hvis jeg for eksempel jeg gerne vil vide, hvad for et datakabel, der går ud til min harddisk for eksempel, så kan jeg skrive SSD OS på den for eksempel, SSD Operating System, og så klister det på stikket, så jeg ved, den går til SSD'en, til Operating Systemet. Så det er jo rimelig smart. Og så hører der en Shark Gaming Edition kasket med. Så ja, jeg vender tilbage lige om lidt. Nu var det så lige sådan, at da vi havde købt den her computer, der i motherboarddisken, der kiggede jeg lidt i motherboarddisken, før vi var kommet hjem, og så tog jeg den her ud, så den glemte jeg lige at vise jer. Det er sådan en door-hænger ting, du hænger på din dør, og så står der MSI op på den, og så på den ene side, der står der I'm sorry, busy gaming, og på den anden side, der står der I'm not here. Det er rimelig smart. Det er ikke smart, det er bare en fed lille ekstra detalje. Men den tog jeg ud af æsken, så jeg glemte alt om den, fordi jeg ikke fik puttet den ind igen. Men nu skal jeg lige rykke kameraet tilbage igen. Smutter herover. Upsi. Og så skuski. Sådan der. Så kan I se den ordentligt. Upsi. Og så klipper jeg bare lige videoen sammen. Det skal nok ikke sagt. Så skal vi bare lige have kniv. Den er rimelig rossen, men jeg tænkte, hvad skal vi bruge den anden kniv? Vi bruger den anden kniv. Sådan der. Den skulle være god. Jeg tjekker lige, I kan se. Det kan I fandme. Vi kan nok lige rykke den lidt tættere på. Kan I se nu? Det kan I bedre. Og så lige med lidt fokusering. Perfekt. Så lad os unboxe den. Sådan der. Og så lige her i siden. Sådan. Og så i den anden side. Hvis jeg kan. Sådan der. Så skal vi lige putte den her på igen. Just extra security. Sådan. Sådan. Ja, det er så jeg skal lige prøve noget. Ja, jeg ved godt, sjovt nok. Nå. Altså, den er jo rimelig stor. Jeg tjekker lige, det sagde hun også i går. I kan se noget. Men jeg tænker, altså, jeg har en måde, jeg kan få den ud på. Som jeg har forberedt. Det var smart. I kan stadig se noget. Godt. Jeg kan godt lide at tjekke, at I kan se noget. Ja. Hvordan fandt den? Er det smart? Er det her en smart idé?
Rullala. That's how you do it. Fokus. Upsi. Sådan der. Det her, det er... Så det den her vej, den skal vende. Fucking statisk elektricitet, mand. Fokus. Sådan der. Yeah! Ned i kassen der, passer. Yeah! Måske vi lige... skal jeg have kameraet lidt tættere på nu? Eftersom vi har fået pakket den ud. Sådan her. Måske lidt længere væk. Hypsi. Sådan her. Perfekt. Døkasse. Den lyd. Jeg elsker den lyd. Ja. There you go. Så hvis vi vender den op på siden. Og så tjekker I kan se noget. Det kan I. Eddermane. Så her på siden, der har vi et dejligt stort vindue. Statisk elektricitet. Den er statisk, mand. Holy cow. Hun er lige alt skraldet ned i kassen til computeren. Den er sweet, man. Prøv at se den. Jeg kan lige vise bagsiden af den. Den har en masse porte forhåbentlig. I kan ikke se en skid. Jamen, så bliver jeg lige lidt lavere. Jeg kan ikke lige rode sådan her med kameraet, når jeg optager, men det bliver jeg sgu lige nødt til at gøre, fordi jeg gider ikke til at stoppe optagelsen. Kom, sådan sneller. Sådan der. Ja, jeg går bare snart. Sådan der. Kamerastativ. På bagsiden. Fokus for helvede. Så har vi 2 USB 2.0. 4 USB 3.0, den der underlige keyboard ting. En, hvad fanden er det? HDMI. En USB 2. Nej, det der ved jeg fandme ikke hvad. Det der ved jeg heller ikke hvad. 4 USB 2.0, en Ethernet og 6 lydporte. Så er der sådan nogle, som de hedder på engelsk, grommets. Jeg elsker det ord. Så nedenunder, der har vi mit netkort, og så har vi en DVI mere. DVI, dual DVI, eller så er det omvendt. HDMI og DisplayPort. Og det er vist på bagsiden. Her i toppen, der har vi sådan nogle ventilation holes. Der har vi en masse holes. Get it? I dug a hole. I'm digging it. Nej, okay. Det gav ikke mening, det der. Flamingo. Fuck af. Dø. På siden her, der har vi indgraveret Shark Gaming logo. Eller det, jeg ved ikke, om det er indgraveret ridset ind i den, men det er i hvert fald ikke noget, du kan tage af. På forsiden, hvis jeg lige kan få den lidt væk fra alting sådan der har vi en ventilation hole. Jeg elsker at pille plastik af. På forsiden, der har vi mit DVD-drev. Vi har 5 base mere. Jeg tror nok, nede i den her, der sidder en adapter. Det gør det så tydeligvis ikke. Og så har vi en blå LED-fan.
Og jeg har også bestilt den her computer, den har rød LED inde i sig. Så det skulle være rimelig sweet. Men nu sætter jeg lige den tilbage, lige kameraet tilbage på stativet, så jeg kan tage siden af. Sådan her. Og så skal jeg lige sætte dig fast her. Husk, nej, det gider du så tydeligvis ikke. 2 sekunder. Upsi. Og så skal jeg lige spænde mit kamera fast også. Men det har det et underligt problem med. Det gider det tydeligvis ikke lige nu. Sådan. Sådan der. Jeg kan lige gøre det lidt lavere. Nu bliver mit kamerastativ snart ikke lavere. Så, nu bliver det fandme ikke lavere. Så hvis det stadig er for højt, så lev med det. Eller dø i en brand. Så er der lige herovre, sådan her. Så som I kan se, her har vi Shark Gaming logoet. Nu vender jeg den lige om, og så kan vi tage et kig på den indeni. Hvordan den ser ud herinde i selve computeren. Vi skal nok lige gøre sådan her. Måske. Og så tage den lidt længere væk. Upsi. Kan I se noget nu? Ja, nu kan I se det ordentligt. Sådan der. Så hvis vi tager de her skruer ud, der sidder her. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Forhåbentlig. Så lægger vi lige skruerne herover, så jeg ikke mister dem. Det vil være et problem. Wait a second, det kommer jeg faktisk i tanke om nu. Burde der ikke høre ekstra skruer med? Ja, det finder jeg ud af senere. Det kan være, de ligger inde i computeren. Så tager vi dem ud. Den her, så bliver sådan her. Så stiller vi den her herover. Den sidder fast med en blæser. Med en ledning. Ind i den. Her har vi vandkølingen. Og den blæser. Her har vi selve den, der sidder fast på CPU'en. Her har vi grafikkortet, netkortet. Vi har power supply'en. Vi har harddisken. Vi har SSD'en et eller andet sted. Hvor fanden er SSD'en henne? Den sidder nok om bag ved motherboardet. Og det tror jeg ikke er det. Der er en DVD-drevet sidder heroppe under. Blot LED, det burde sidde her et sted. Ja, det sidder heroppe. Heroppe i toppen. Jeg tror ikke, der er andet, men der burde skulle følge ekstra skruer med. Det må man først snakke om nu, det burde følge med. Det skal lige ringe ind til Shark Gaming Service og spørge om skruer og sådan noget. Der burde allerede være væske i den her, det burde ikke være noget, man skulle fylde i. Men ellers så, udover det, så skulle det være swag. Jeg kan lige give jer nogle close-up af de forskellige ting. Så. Jeg skal lade være med at holde for mikrofonen, det er meget dumt. Grafikkort, netkort, power supply, harddisk, SSD'en sidder nok inde bag motherboardet. Og DVD-drevet. Det er et MSI GTX 780, og CPU'en er en Intel i7-4790. Og vandkølingen, det ved jeg ikke, det er en eller anden Aztec Blood Freezer eller andet. Power supply'en 600 watt silver, mener jeg nok. Og det der, det er en 2 TB harddisk. Og så har der en 120 SSD et eller andet sted. Den burde nok være i den anden side om bag motherboardet ved det andet SSD-mount, der er. Det skulle være det. Dernede der har vi et sted til at mount blæser. Går det lige ud af fokus, tak. Dernede har vi et sted til at mount blæser. Jeg ved ikke, man kan se det, fordi kamera er handicap sidder. Sådan der kan I se det. Ja, det skulle være det. Jeg vil teste lidt rundt med computeren nu, og så håber I nød den video. Please like, comment og subscribe. Og husk at spise sprøde hatte små, for det der med bacon æg. Den nede til sprøde hatte. That's shit. Peace.